Hej alle sammen, og velkommen til den her video. Det er Oshiboy Brick her, og i dag, guys, skal vi tjekke en Star Wars Funko Pop ud. Lad os komme i gang med den her. Så den Star Wars Funko Pop-figur, vi skal tjekke ud i dag, er simpelthen Bo-Katan fra Star Wars The Clone Wars sæson 7. Den her Bo-Katan kan man egentlig også bruge til et Mandalorian Funko Pop-sæt, vil jeg sige, fordi Bo-Katan er jo også med i The Mandalorian sæson 2, og Funko Pop har faktisk ikke lavet en Bo-Katan fra Mandalorian sæson 2, men altså Bo-Katan ser rimelig sådan, den her Bo-Katan ligner rimelig meget den Bo-Katan fra The Mandalorian, så man kunne også bruge den her Bo-Katan til et Mandalorian sæt eller sådan en, hvis man samler på en masse Funko Pop-figurer fra The Mandalorian. Men i hvert fald, det her, det er Funko Pop 412. Og igen, det er det af Bo-Katan. Og den her Funko Pop kostede 129 kroner i Faro Cigar, tror jeg, den hedder. Og det er en butik, der ligger både i Lyngby, København og Aarhus her i Danmark, så ja. Men i hvert fald, lad os tjekke den her figur ud. Så selve den her figur er igen en Star Wars figur, og det kan man også hernede se på standen. Selve den her figur har et bobblehead, det er en af de her hoveder med sådan her en fjeder, så det er sådan, ja, ryster, når man sådan rør ved det, og det er rigtig, rigtig fedt, synes jeg. Jeg synes, det er fedt, at hvis man sidder og gamer, man lige kan gøre sådan her for sjovt. Jeg ved ikke hvorfor, men det synes jeg er rimelig fedt. Hun har en blaster i sin hånd, og så har hun sådan her et gennemsigtigt shield, eller sådan her et stjold, og det her shield er virkelig, virkelig fedt. Det her shield bruger hun nogle gange, tror jeg, i Star Wars sæson 7. Hun har her en masse detaljer nede på kroppen. Det er meget svært at vise jer, guys, men jeg håber, I kan se det. Man kan se noget af hendes Beskar. Hun har nogle detaljer på fødderne. Om bagpå her har hun også nogle detaljer. Her på hendes skulder har hun det her logo. Hun har sin jetpack her. Den er også rimelig fed. Og så har hun sådan her nogle små detaljer, hvor der er sådan lidt jord på hende. Sådan så det ligner, at hun har brugt lidt sit shoot, eller brugt sit shoot mange gange. Hun har også lidt jord sådan op på hjelmen, eller det er jo ikke jord, men hun har sådan noget tekstur, der ligner noget jord. Selve hjelmen har nogle virkelig flotte detaljer, og jeg synes Funko Pop har gjort et godt arbejde med at male den her figur. Altså, der er ikke særlig mange fejl på den her figur. Nogle gange er der nogle små fejl, nemlig på Funko Pop figurer, men jeg synes, den her figur, jeg lige har fået, har ingen fejl med maling eller noget. Hun har den her fede antenne, som jeg virkelig godt kan lide her på sin hjelm. Den kan ikke køre op og ned, men det giver også mening, fordi det plejer Funko Pop figurer heller ikke at have. Altså Funko Pop-figurer plejer heller ikke at have sådan nogle små features. Men overall er jeg virkelig, virkelig glad for den her Bo-Katan minifigur. Og jeg synes virkelig, at den er flot. Og jeg kan virkelig godt anbefale i hvert fald at købe den her figur. Jeg synes, at det er nok en af de fedeste Star Wars-figurer næsten, sådan, som Funko Pop nogensinde har lavet. Men det er også det, jeg virkelig godt kan lide. Mandalorians. Og den her Bo-Katan kan man... Altså, jeg får i rimelig mange butikker. Det er igen også en Disney-figur selvfølgelig, fordi ja, det er jo Star Wars. Og hun er med i sådan her et Star Wars The Clone Wars sæson 7-sæt, hvor der er 5 figurer. Og ja, det her sæt har jeg også overvejet at købe nogle flere figurer fra, men jeg vil lige vise jer de andre figurer nu, når vi skal se på boksen. Så sådan her ser boksen ud. Selve den her boks ser virkelig, virkelig fed ud, her med Bo-Katans hjelm og noget, hendes krop og med det her stjold. Her på boksen står der faktisk, at hun hedder Bo-Katan Craze eller sådan noget, og det synes jeg bare ikke giver mening, fordi jeg har set Star Wars Clone Wars, både sæson 7 og en masse andre sæsoner, hvor Bo-Katan er med, og der synes jeg bare ikke, at nogen af karaktererne kalder hende for Bo-Katan Craze, men ja, jeg ved det selvfølgelig ikke. Her har vi et billede af Bo-Katan, eller noget af hendes hjelm. Der står Funko heroppe. Her har vi ja, bare hvor, noget, hvor der står hendes navn, og der er et lille billede hernede. Nummeret står her, nummeret står også her. Om bagved kan vi lige se her de andre karakterer. Som I kan se, guys, har vi både en Ahsoka, Darth Maul, en Gar Saxon, Wrecker og så Bo-Katan Krish i sættet.
Og jeg har i hvert fald tænkt mig at købe den her Ahsoka-figur, fordi I ved jo godt, at jeg elsker Ahsoka. Og den her Ahsoka-figur ligner helt præcis mit Ahsoka-logo. Så ja. Men overhovedet har Funko Pop gjort godt om med arbejde med boksen. Her kan man også lige se hele figuren her på siden af boksen. Og ja, jeg synes den her boks også er virkelig, virkelig. Nu er det blevet tid til at tale om value. Og jeg synes value er okay. Vil jeg sige 129 kroner er okay i forhold til hvad du får. Mest fordi at Funko Pop har gjort et vidunderligt godt arbejde med den her Bo-Katan figur. Selv figuren ser clean ud. Der er ikke nogen fejl. Og ja, jeg synes det er fedt med bobbleheadsene. Og man kan sige, jeg ved ikke helt om prisen er vidunderlig. Men alle Funko Pop koster det der. Og det er der ikke noget at gøre ved. Det er jo plastik, og ja, de bruger nok rimelig mange penge på at lave figurerne. Jeg synes, de gør et godt arbejde hver gang nærmest. Så ja, jeg synes, at det er en okay. Og det var alt for den her video, guys. Håber virkelig, I synes, videoen var fed. Jeg synes, den var sjov at lave. Husk at smage like-button, subscribe og gør alt det, I plejer. Og så vil jeg bare sige, håber vi ses i næste video. Bye bye.